For en tekst fanger skal det være nerve. Du skal sætte noget på spil. Hvis du skriver hver dag, får du det at skrive ind i dit liv. Ord har kraft. Ord sætter ting i bevægelse. Bevidsthed om ordklasser har stor betydning, når du skriver. Jeg synes, at digteren Thomas Boberg, han er en suveræn digter og forfatter. Han har en stor bevidsthed om ord og ordklasser generelt. Jeg har spurgt ham, hvilke ord, der i hans optik er stærke. I den her video, der skal du også prøve kræfter med ordklasser. Du skal prøve helt enkelt at kun benytte 2 ordklasser. Jeg fortæller om mine egne erfaringer med at bruge ordklasser bevidst. Så skal du også have læseinspirationen, som matcher overskriften. Hvilke ord er stærke? Åh. Altså det er vel... Det er vel bevægelsesverber, som sætter bevægelser i gang. Også substantiver, ikke? Der er ikke så meget forholdsord, ikke så meget. De små ordene er jo ikke stærke ord i den forstand, men de forbinder jo stærke ord. Altså det er jo en sammenhæng det hele. Da jeg studerede skrivekunst på Syddansk Universitet, der fik jeg nye øjne på ordklasser. Fordi helt lavpraktisk, der kan du bruge det til at se nærmere på din tekst og pille den detaljeret fra hinanden. Det viser noget om, når du slår ned sådan helt konkret på for eksempel navneord eller adjektiver eller nogle af de andre ordklasser. Hvad handler teksten om? For eksempel, hvilke ord gentages meget. Det er med til at vise noget om tematikker og det emne, som teksten centrerer sig om. Og det er ikke altid, man egentlig har bevidstheden, før man piller den sådan helt fra hinanden. Eller modsat, du kan også bruge det sådan helt skriveteknisk, at du plotter nogle udvalgte ord ind for ligesom at præge stemninger. Bevidstheden om ordklasser giver ofte et mere sådan skarpt og varieret sprog, så du kan ligesom gøre din tekst mere stram på den måde. Men selvfølgelig er der nogle ord, som er meget stærke for de fleste mennesker. Der er også nogle, vi har fælles. Jeg forestiller mig, at hade er et stærkt ord, at elske er et stærkt ord. De er jo så stærke og så benyttet, at de også bliver til klichéer, hvis man ikke omgår dem med en eller anden vis form for respekt og forsigtighed, og bruger den, når det er på sin plads at bruge dem. Der er jo mange ord, der er misbrugt i talesproget, som man slynger om sig med. Og derfor har jeg skriftsproget, fordi der er jeg tvunget til at tænke sig om, hvis jeg gerne vil have et digt til at fungere, eller en tekst til at fungere, så er det meget vigtigt, at de forskellige ord står rigtigt, og at der ikke kommer tåbelige gentagelser, som ophæver deres betydning. Her er Thomas jo inde på nogle virkelig interessante ting. Der er mange ting i forhold til bevidstheden om ordklasse, og så synes jeg, en anden ting, han siger, der er meget interessant, det er det med, hvordan der nærmest eksisterer nogle universelt stærke ord, som for eksempel at hade og at elske. Og det er også noget, at man kan helt konkret vælge ud og så skrive på de følelser. Så det er jo universelt. Der er jo masser af stærke ord, og det kommer jo også an på, i hvilken sammenhæng de indgår. Hvad? Altså, jeg ved ikke, om der er ord, der er stærke i sig selv. Det er der jo sikkert nok. Ild er vel stærkt. Kulde, ja, som jeg nævnte før, hade, elske, springe. Altså det er jo de der bevægelsesverber, ikke? Som ofte er stærke og som
og som bringer en handling i gang, eller sætter verden i gang. Jeg synes, det er ret interessant, det er, hvordan at du bevidst kan bruge udsagnsord, hvor du egentlig sætter meget action i en tekst på den måde. Og det er jo netop det der med, at du har en fremdrift, at der er drive i tingene. Noget, der ligesom er en motor. Og det tænker jeg, hvis du igen har bevidstheden omkring at bruge de her udsagnsord, så kan du få et større drive i din tekst. I den her skriveøvelse om ordklasserne, der skal du skrive en A4-side, og der er det en af de berømte pærevællingstekster, hvor du bare giver gas med alt, hvad der rører sig i dig og sker udenom dig. Efterfølgende vælger du 3 linjer ud, og så skal du i de 3 linjer markere alle ordklasserne. Du kan se på, om der er nogle ord, der er overflødige, eller som kan udskiftes med andre ord. Det kan på mange måder stramme teksten op at have bevidsthed om de 2 dele. Der er som bekendt 11 ordklasser. Nu skal du vælge 3 af dem ud, og det er dem, at du skal skrive teksten med. Du kan selvfølgelig gøre det lettere eller sværere for dig selv, alt efter hvilke ordklasser du vælger at gå med. God skrivelyst! I læseøvelsen der kan du læse eller lytte til Thomas Bobergs digtsamling Forberedelse til livet, eller du kan læse eller lytte til hans digt Efter rosen. Så skal du være fokuseret på ordklasserne. Da jeg skrev science fiction novellen Kropsfabrikken, som indgår i denne her antologi, der var jeg meget bevidst om at bruge adjektiver, som skabte uro og som skabte fremmedgjorthed. Jeg var meget bevidst om at hente synonymer i forhold til ordet uhyggelig. Og der brugte jeg faktisk meget synonymer, så jeg vil altid sige, husk også synonymordbogen som et super redskab, for det er virkelig med til at variere dit sprog og kan føre alle mulige nye aspekter ind i teksten. God skrivelyst! Nu er videoen slut, og jeg glæder mig til at se dig i den næste. Jeg håber, du fik en masse ud af det. Verden har brug for kunst, inderlighed, nærvær og kreativitet. God skrivelyst!